Spørg mig om alt med Trine, som er 37 år og har været i swingermiljøet lige siden hun var helt ung. Vi har alle spørgsmål, vi brænder for at stille. Historier, vi mener burde uddybes. Mennesker, vi bliver nødt til at vide mere om. Hvad hvis du kunne spørge en swinger om alt, og hun skulle svare på alle spørgsmål, uden filter, uden undtagelse? Som swinger bliver du et mere frit og åbent menneske. Du ser et program, der sendes direkte fra DR-byen. Trine er 37 år. Til daglig arbejder hun som jurist. Trine har sagt ja til at stille op live. I den næste halve time vil hun fortælle sin historie og stå ansigt til ansigt med de spørgsmål, du sidder med derhjemme. Jeg hedder Trine. Jeg er swinger. Spørg mig om alt. Trine er klar til at svare på dine spørgsmål. Du kan ringe eller skrive ind nu. Hej alle sammen. Som I hører, jeg er swinger. Det har jeg været i mange år. Og jeg møder rigtig mange spørgsmål, tabuer og fordomme. Og derfor er jeg her i aften for at afmystificere alt sammen. Så jeg er frisk. Spørg mig om alt. Snapchat. Hvad er en swinger? Og er det kun for par eller også for singler? Det er et super spørgsmål. Hvad er en swinger? Det er der simpelthen ikke nogen formel for. Men min opfattelse af en swinger, det er et åbent menneske, et frigjort menneske, som er seksuelt nysgerrig. Og det er både for par, og det er også for singler. Der er meget forskel på de to, men det er for alle. Og Snapchatten, skal man være nøgen hele tiden? Nej, bestemt ikke. Jeg har faktisk taget en af de kjoler med, som jeg går rigtig meget i, når jeg er i swingerklub. En lille lilla sag, som de fleste kender mig i. Når de har mødt mig i klubben, har jeg haft den her på. Det er et godt eksempel på, hvad man har på. Man kan være nøgen, hvis man vil det. Men ellers så plejer vi at sige, for kvindernes vedkommende, fræk og forførende, mere hud end tøj. Og for mændenes vedkommende er det lidt mere simpelt, boxershorts. Det er Trine. Hej. Hvor gammel var du første gang, du besøgte en swingerklub, og hvordan var det? Godt spørgsmål. Jeg var 33 år gammel, og jeg var rystende nervøs. Super spændt, super nysgerrig, men rystende nervøs. Men eftersom at jeg kommer der stadig, så var det ikke noget, der afskrækkede mig. Jeg begyndte allerede at være seksuelt nysgerrig i en tidlig alder. Men jeg ved ikke, hvor mange seksuelle oplevelser jeg har haft, for jeg tæller ikke. For mig handler det om at få den gode oplevelse og have en god aftenklub. Hej Trine, jeg har jo kun været swinger i et år. Jeg er også kun 23 år gammel, så jeg skulle lige finde ud af, at det her det var mig. Første gang jeg gjorde det, var jeg helt vildt nervøs, og jeg havde rigtig mange fordomme. For eksempel, at gamle skumle mænd skulle røre ved mig uden tilladelse, eller at folk de knaldede fuldstændig hysterisk over det hele. Men sådan er det overhovedet ikke. Der kommer rigtig mange unge mennesker, der sidder og hygger sig og drikker kaffe, og der er jo ikke nogen, der skal have sex, hvis man ikke har lyst. Jeg er virkelig blevet bidt i miljøet. Folk er åbne og venlige og imødekommende. Det er blevet en stor del af mit liv, fordi det er et fristed, hvor man helt og dels kan være sig selv blandt andre voksne mennesker. Så jeg vil gerne spørge dig, Trine, om du har et råd til, hvordan jeg forklarer mine venner og familie, at det er mere trygt at komme i en swingerklub, end det er at gå i byen fredag aften og hive en tilfældig med hjem. Det var et godt spørgsmål. Hvordan forklarer jeg mine venner og familie, at det er mere trygt? Jeg vil sige, det er egentlig bare at sige det, som det er. Sig det med den sikkerhed, som at du kan sige, for du har prøvet det. For det er mere trygt. I swingermiljøet, der er alkohol ikke en stor del af det. Det er det tit, når man er ude i byen. Så der kan man få lidt mere sikkerhed. I en klub vil der altid være andre til stede. Hvis I er alene hjemme, så er det jo tilfældigt, hvem man har med hjem, og der er ikke nogen til at passe på dig. Så du forklarer det ved at sige det med sikkerhed i stemmen, at det er det, jeg gerne vil. Så tro mig for, så støtter de dig også i det.
Snapchatten spørger, hvordan blev du introduceret til svingerverdenen, og hvad var din umiddelbare reaktion? Se, den har jeg lidt svært ved at svare på, fordi som introen også sagde, jeg startede i en meget ung alder. Og jeg mener, jeg var 15, 16, 17 år. Jeg var ikke klar over, at jeg var swinger på det tidspunkt. Jeg var ikke klar over, at det var det, jeg egentlig gjorde. Min umiddelbare reaktion var nysgerrighed. Seksuel nysgerrighed. Hvad kan man opleve derude? Og efter nogle år fandt jeg ud af, at det var det, jeg gjorde. At jeg var seksuelt frigjort og gerne ville have sex med flere partnere. Også selvom at jeg var i parforhold. Michelle, hun spørger, hvilken slags mennesker svinger, og er der ikke mange klamme typer? Altså, nu er det jo et spørgsmål om definition, hvad der er klamt. Hvis man er 23 år gammel og møder en på 53, så kan det måske være for den unge klamt. Det ved jeg ikke. Men helt generelt, så nej, vi har ikke klamme typer i svingermiljøet. Vi er alle slags mennesker. Man finder kemi med dem, man nu godt kan lide. Aldersmæssigt, udseendsmæssigt, snakker med dem alle sammen. Og jeg kan forsikre dig for, at det er alle slags mennesker, der svinger. Hvis du tager et udsnit af banegården klokken 4, hovedbanegården, og så tager alle dem fra, der er under 18, og alle dem fra, der er sådan op over 75, og så klæder dem i pænt undertøj, så har du de svingere, der er rundt omkring i Danmark. Og Snapchatten spørger, hvor mange svingere er der i Danmark? Ja, hvis nu man blev ringet op af Gallup og blev spurgt, er du svinger, vil du så svare ærligt? Det er der nok ikke så mange, der vil. Så derfor er der rigtig mange skyggetal omkring, hvor mange svingere vi er. Men Svingerguiden.dk er en af dem, som prøver på at holde tal på det hele. Og de siger, at der er omkring 120.000 af os. Det tror jeg også passer ud fra den erfaring, jeg har. Og Snapchatten spørger, var det ikke akavet første gang? Akavet vil jeg nok ikke kalde det. Jeg var super nervøs, men jeg var også nysgerrig, og det var nysgerrigheden, der drev mig ind og åbne døren, ind og sige sit navn, og tage tøjet af og komme ind igennem forhænget og sige hej til alle dem, der var derinde. Men man møder ufattelig åbensindede mennesker, som bare gerne vil tage imod en. Ikke nødvendigvis for sex, men for hyggens skyld og for det sociale, der er, når man er swinger. Det er meget mere end sex, det her handler om. Så nej, det var egentlig ikke akavet. Jeg var bare super nervøs. Og Rebecca spørger, er der flest mænd eller kvinder? Ja. Den klub, jeg kommer i, absolut mest i, der styrer de indgangen således, at vi er ligeligt fordelt. Og den har fokus på wellness og på massage og på sådan de der ting, som kvinder godt kan lide. Det er lidt mere bløde. Så vi har faktisk rigtig mange kvinder i den klub, jeg render i. Anne-Katrine, hun spørger, har du nogensinde mødt en person i klubben, som du kender udenfor? Og hvordan reagerede du? Og ja, det må jeg sige. Jeg har kendt en del af dem, jeg møder, og i dag plejer jeg at sige, når folk møder mig ude på gaden, så hilser jeg ikke. De hilser først, og så hilser vi på hinanden. Generelt er der diskretion i svingermiljøet, som når man møder en, man kender, så hilser man lige, og måske lige kvitterer for, at vi er enige om, at vi er her begge to, og det behøver vi ikke sige til nogen, og så går man videre med det, man nu gør. Kasper spørger, hvordan foregår det, når man er der? Spørger man først, om man vil knalde, eller går man bare hen og stikker den op? Fantastisk spørgsmål, Kasper. Et helt generelt regel i svingerklubmiljøet er i hvert fald, man spørger altid, før man rører, og så venter man lige på et svar. Og generelt, hvis du skal score nogle kvinder, så er det flirten, du skal have frem. Det er det, du skal køre den ind med, så at sige. Det vil sige, at man går ikke bare hen og stikker den op. Hvis du gør det, så kan du være forvisset på, og så bliver du vist ud af døren i en god svingerklub. Det er Trine. Ja, hej, det er Peter. Hej, Peter. Ja, hej med dig. Jeg vil høre, når du er i svingerklub, når jeg selv der er en del af svingerlivet, og
nogle gange, når jeg er til stede og sådan noget, når jeg møder en masse kvinder, unge kvinder og modne kvinder, at pressen via mennesker, der står, hvis der er gangbang-aften og sådan noget. Hvornår er et nej nok for dig? Det var et godt spørgsmål. Et nej behøver ikke at være særlig meget. Det kan være et blik, en lille, man kører lige en gang med hovedet, eller lige gør sådan her. Jeg vil sige, jeg har mødt en del mænd, der kan have lidt svært ved at forstå det, så må man jo sige det lidt tydeligere og bare sige, nej tak, ikke i aften. Men et nej i min verden behøver jo ikke betyde andet end for den aften. Det kan være, at jeg har en aftale, jeg venter på en eller anden, der skal komme, eller jeg bare ikke lige har lyst den dag. Det behøver ikke have noget at gøre med den person, man siger nej til. Hverken at vedkommende ser grim ud, eller man ikke kan lide, eller lignende. Det kan være, at man bare har optaget for den pågældende aften. Jeg kommer fra en lille by, hvor jeg blev mobbet som barn. Nok fordi jeg er lidt anderledes. Men i svingermiljøet, der har jeg fundet tryghed, fordi der er så mange dejlige, åbensindede mennesker. Hej Trine. Du har altid været et stærkt og viljefast barn. Selvom du blev mobbet i skolen, så har du været en fighter, og du har altid gået efter dine drømme. Lige fra du var 7 år og sagde, at du ville ud at rejse, når du blev stor, så skulle du gå med aviser, så du kunne tjene nogle penge. Og da du blev 17 år, tog du til Australien og var dernede et helt år. Men den dag, du kom hjem og fortalte, at du var swinger, det var jo en ordentlig mundfuld. Det må jeg nok sige. Men jeg synes, du er blevet gladere, og du hviler mere i dig selv, og du gør noget, du kan lide, og det kan man meget nemt mærke. Og Trine, jeg kunne godt tænke mig at spørge dig, hvordan havde du det egentlig, og hvad var dine overvejelser, da du skulle hjem og fortælle gamle Mutti om dit svingerliv? Ja, mor. Jeg gjorde mig nogle overvejelser, selvfølgelig. Men helt generelt, så havde jeg egentlig ikke de store problemer med at fortælle dig det. Og det havde jeg ikke, fordi jeg ved, at du og min far og resten af min familie, så længe jeg kommer med noget, der er velovervejet, jeg selv har tænkt over, og det er det, jeg vil, så støtter I jer. Men støtter I mig i det. Så overvejelserne var egentlig ikke så mange. Og Sandra spørger, er dine grænser nogensinde blevet overtrådt, og i så fald, hvordan? Jeg har været meget tæt på at få nogle af mine grænser overtrådt, men jeg har været heldig at være afsted eller haft aftaler med mænd, der har været hurtige nok til at hjælpe med at sige fra. Nogle gange, når man er højt op at køre og har det rigtig skægt, så er det ikke altid, man finder ud af, hvad der foregår rundt om sig. Og så nogle gange mændene er bedre position til at holde øje med, hvad der foregår, og så er de hjulpet. Den eneste gang, jeg sådan rigtig er blevet forulæmpet, der vil jeg sige det sådan, at han gik ned i baren bagefter og sagde, hvorfor slår hun mig? Og det var mig, der daskede ham over en vis legemsdel, fordi den kom for tæt på. Og nede i baren blev der spurgt, hvorfor har du pikken så langt frem? Så jeg har prøvet det, kun en lille smule, og det er bare et spørgsmål om at være tydelig i sine grænser og sige nej tak. Og Snapchatten spørger, hvordan reagerer folk, når du siger, du svinger? Ja. Hvis folk kender mig i min juristverden, i det tøj, jeg sidder i her, så bliver de en lille smule forundret. Hvis de møder mig i klubben i det her tøj, så forundrer de sig ikke så meget. Men når jeg så begynder at blande det sammen og sige, at jeg både er svinger og jeg er jurist, så kan de blive helt forvirret. Men helt generelt, hvis vi er mange, så er folk generede. De gemmer sig lidt, de tør ikke spørge. Hvis vi er få, står hen ved kaffemaskinen, så kommer alle spørgsmålene. Ligesom dem, I kommer med i aften. Alle er nysgerrige. Det er slet ikke så farligt, og der er mange, der gerne vil, der bare ikke tør. Og Snapchatten, benytter du en svingerklub, fordi du ikke kan finde en fast partner? Nej, jeg har fundet en fast partner. Jeg har fundet en, jeg gerne vil dele mit liv med. Han er en dejlig mand. Så det gør jeg ikke.